Hej, mit navn er Frederik Holbæk Jørgensen. Jeg var i gruppe med Anders, Silas og Jens. Og vi vil altså opstille de her 3 eksperimenter, hvor vi vil undersøge betydningen af koncentration, overfladeareal og temperatur. Og altså deres betydning for reaktionshastigheden af en syre og en metal. I eksperiment 1, der vil vi undersøge betydningen af koncentration for reaktionshastigheden. Så vi havde eddikesyre og jernspåner. Og eddikesyre var vores eneste variabel, da vi havde den både som 1 molær og 2 molær. I retrospekt så kunne eksperimentet have været bedre. Vi kunne have brugt en lidt mere reaktiv metal, altså en der er lidt mere til venstre på spændingsrækken, fordi jern det er ikke særlig reaktionsvilligt. Eller vi kunne have brugt en lidt stærkere syre. Men vi vil altså undersøge betydningen for mængden af hydroner. Altså her til venstre så er jeg tegnet, hvor der er lav koncentration syre, og til højre høj koncentration syre. Og vi kan jo se på højre, der er der jo større chance for, at nogle af de der hydroner kommer i kontakt med metallet, fordi der bare er mange flere af dem. Det kunne også være et spørgsmål om, hvad bliver opbrugt først, altså jernen eller syren. Men med de mængder vi brugt, altså jern til syre, så ville det i hvert fald være syren, der bliver opbrugt. Men det kunne også være sjovt at undersøge. Så her målte vi af, og så tilføjede vi. Og i virkeligheden så kan man godt se, at der kom et par flere bobler op fra den til højre, end den til venstre. Så det er altså makroskopisk, at vi kunne se, at den var lidt mere reaktiv, den med 2 molær, end den med 1 molær mol per liter. Her er reaktionen tegnet op, altså F, hvor jern går fra solid til at være på ionform, altså vand i opløsning, og så afgiver den 2 elektroner, som der bliver optaget af hydronerne og bliver til dihydrogen. Og så kan vi altså se, at så har vi så har vi jern på iontform, og så har vi noget acetat, som den godt vil binde til. Så det bliver jernacetat plus 2 hydrogenioner, dihydrogen, 1 dihydrogen. Yes. I eksperiment 2 så vil vi undersøge temperaturens påvirkning for reaktionshastighed. Så her kan vi altså se lav temperatur på venstre. De har ikke særlig meget fart, og derfor rammer de jo færre ting, mens de over samme tidsramme, hvor dem til højre, de bevæger sig hurtigere, så de rammer flere ting på samme tidsramme, og derfor burde reaktionen være hurtigere. Så vi målte temperaturen, tilsat metallet, og man kan tydeligt se, at der er langt flere bobler her. Nu vil jeg godt tale lidt sikkerhed. Når man har sådan noget der syre på en varmeplade, så skal man jo være sikker på, at det ikke koger over. For ikke nok med, at man har en syre, som der rører alle steder, så har man også en særdeles varm syre. Og det er jo også røvfarligt bare at få varmt vand på sig, da det kan skabe forbrænding. Så vi havde det hele kit på under alle forsøgene, fordi vi håndterede stærk syre, og man virkelig ikke være i øjnene, hvor at man nemt kan blive syreforbrændt. Og her har vi reaktionen, altså zink plus 2HCl, lige med zinkklorid og 1 dihydrogen på gasform. Og i eksperiment 3, så vil vi undersøge overfladeareal, så vi bruger altså saltsyre, stærk syre og magnesium. Det var lidt en farlig kombi, altså det var jo stærkt med stærkt. Til at starte med vil vi bruge 5, og af sikkerhedsmæssige årsager, så det er jo en dum idé, så vi brugte 0,5 nu. Og så vil vi observere, hvor kraftig reaktionen var, og hvor lang tid den tog. Og det er jo her, man kan se overfladeareal, altså vi har samme masse, men det kan jo kun reagere, hvor det har en overflade at reagere med, så derfor går reaktionen meget hurtigere i den til højre, og reagerer meget kraftigere, fordi der er mere overflade. Så det kan vi altså se her, hvor til venstre, så er der ikke så meget reaktion, hvor til højre, der bobler den helt op og kaster magnesiumpulver ud af reaktionen. Og så kan vi også se, at reaktionen på højre bliver hurtigere færdig, fordi der er jo samme mængder. Den ene er bare mindre, så der kommer kraftigere reaktion, men over kortere tidsramme, selvom der også er noget magnesium op i reagensglasset. Det var det. Ja.